cerca. Lad mig stå live, vi så dig. Lad mig stå live, vi så dig. Jamen, det er ligegyldigt, hvor I sidder her. Jeg skal gerne sidde her. Jeg er meget hele tiden. Derovre er nogen også. Nej, der var Mette, der sad et også derovre. Du har spist det. Ja, en gang. Jeg vil sidde her. Og Martin. En gang der, en gang der, en gang der. Hvad er det? Er det? Han er bare træt, Morten. Jeg tror, at de er alle børn. Ikke mig.